rigtig dag. Nej. De er lige begyndt uden mig. Er du klar til den store klassefest, hvor en perlerække af kendte danskere afslører sjove, skæve og uventede minder fra deres skoletid? Vidste du for eksempel, at Johannes Langkilde puttede finsprit i fællesponchen til klassefesterne? Og at René Dif fandtes en gang med hår? Mød også Helle Thorning-Schmidt, Annemette Rasmussen, Søs Elin, Omar Marzouk, Jesper Steinmetz, Christiane Schaumburg-Müller, Sofie Lassen-Kalke, Joachim B. Olsen og Christian Stadil, og vi fyrer op under den store klassefest på TV2. Alle kan holde fest, men det er ikke alle, der kan holde den store klassefest. Du er også inviteret til premieren på den store klassefest. Snart på TV2.